Dagskolelærer. Dagspost. Har du noget til mig i dag? Nej, du. Og der var heller ingen med rutebilen. Mm-hmm. Der sker ikke mere noget nogen steder. For var, derfor kan jeg jo godt sige goddag til et øjeblik. Sig mig, hvor har du gjort resten af de unge forbrydere? De holder frit kvarter. Over hele omegnen, skulle jeg tro. Og så længe går det ikke ud over mig. Nej, men det når sig. Det når sig. Det er det, som jeg altid har sagt. Din tur, den kommer igen. Tak, tak. Jo, når bare man altid giver sig god tid, så... Stop. Han når jo også en opsigt. Den har? Nej. Jeg skal nok selv ordne de pjatsække. Har du ikke andet at tage dig til? Jo, jeg skulle ind i kostallen og hjælpe stenen, men det jager der ikke. Nå. Så skru den ko fast til lampen over insulatsbeholderen. Den er længe irriterende. Ja. Far? Se, far. De er spåren ud. Kom så i gang. Jo. Se, far. Er de ikke fine? Hvor er du været hen? Op på højen. På højen? Ja. Mor venter på dig derinde.